Ej, det er, hvad lavede du, siden du gik i Weapons? Jeg kom fra cafeteriet. Min nye musemotter kan nu købes på maxa.dk, og den kan fås i stor og i lille, som I ser her. Og der er begrænset antal, så skynd jer med at købe en. Yo boys and girls, Maxa her, og velkommen til en ny Among Us video. Among Us er et spil, jeg synes er blevet mega grineren efterhånden. Jeg har spillet det mere og mere. Så hvis I vil se flere af de her Among Us videoer, så husk at smash et like og smid en kommentar. Okay. Okay. Man kan lige høre mig den der YouTube video i morgen. Ja. Okay. Jeg er slet ikke imposter. Hvor er buddyen hen? I Weapons. Weapons. Okay. Er det, hvad lavede du, siden du gik i Weapons? Jeg kom fra cafeteriet. Og hvad skulle du i Weapons? Hvad skulle du i Weapons? Jeg skulle klare en opgave for helvede. Okay. Lå buddyen, så snart du kom ind. Ja. Max, er det der støtsupport, eller? Oh my god. Jeg tror, det er lidt det, Max. Han er lidt sød. Støtsupport, Max. Hey, René, lad mig lige spørge dig om noget. Hvad siger du? Er dit navn rødt? Nej. Så er det nok ikke ham. Det er hvidt. Altså, du er jo farveblind. Og så har jeg sådan en farveblind. Det er farveblind, ikke det, men. Jeg har sådan en rapport-ting, ja. Fordi jeg fandt ham. Jamen, det har alle folk jo. Ja. Har du også en pilsring? Ja, jeg tror, okay. Det er lidt sus, vil jeg sige. Hvem løb fra cafeteria til Weapons? Hvem løb til højre, da du var? Det var Maxi. Jeg løb i U2. Jeg løb i det der shield, eller hvad det hedder. Ja, shield, navigation. Jeg var nede i navigation. Jamen, hvad skete? Altså, jeg fandt lead i Weapons. Se det bare. Self-report. Kan man overhovedet report? Jeg har aldrig været i... Ja, det kan du godt. Det kan du godt. Nå, det vidste jeg ikke. Jeg Nu kan du ikke se mig, René, men jeg sidder med min to peace-tegn her, og så siger jeg, ja, det vidste du ikke, mens jeg bukker dem her. Det vidste du ikke. Hvad? Jamen, jeg har jo ikke været imposter før, udover sidste gang, som jeg fik lov til 2 minutter. Jeg har ikke været imposter før, men det. Lad os bare skippe den her. Ja, jeg tænker, vi skipper den. Vi skipper. Det er lyserød. René, det var rigtigt. Hvad så, Trickster? Hvad så, Trickster? Fuck, jeg ved ikke, hvorfor ikke. Jeg plejer da godt at kan holde masken. Skal jeg tage Emil, måske? Emil. Hvor er det henne? Hvor blev det fundet? Minimaxe den her gang. Dem der starter, der hedder noget med Maxe, de er... Det er reporter. Det er Trickster. Ja. Det ligger i navnet Maxe, ikke det? Hvor blev lydet fundet henne? Minimaxe. Hallo? Hvor fandt du lydet henne? Jeg glemte ordentligt. Jeg fandt det inde så lidt sted. Jeg ved ikke helt, hvad det hedder. Jeg sender mappen til dem. Emil, så åbne mappen, jeg sender til dig fingre, okay? Det ved jeg ikke. Det er ikke, der var sådan nogle 2 computere, hvor man kunne klare en task, men jeg ved ikke, hvad for det egentlig var. Jeg sad nok til electrocute. Nej, det tror jeg ikke. Altså, er det ude til højre, eller var det ude til venstre? Det kunne faktisk godt være navigation, så... Jeg tænker nemlig også, det er navigation, han mener. Okay. Og der var jeg nemlig på vej ud til. Så siger vi det her. Der har det rigtig godt, Trickster. Ja. Har du Var der død lige, når du gik derind, eller dræbte du? Der er nok, Marker. Jeg gik derind, og så lå der et dig. Ja, big boy. Okay. Personen kan have ventet væk for hvad hedder det, til shields eller til weapons, jo. Hvis det er navigation. Ej, jeg hader det der kort, der det er altid spærret. Jeg skal søge swipe 1000 gange, mand. Det er dit dankort normalt også, René. Det er true. Det er XD, mand. Banken ringer, det er, hvad laver du? Nå. René han ringer efter de 3 gange, man ikke har, han har testet forkert, og siger, kan I ikke lige åbne det igen? Jo. Der er stadig 2 imposter, så vi skal have en. Jo, dollar smash, tak for de 20 kroner, kan du købe 5 men måske i fremtiden. Jeg siger. Hvem tror vi det er? Jeg siger Rexy. Jeg skipper bare. Rexy, eller hvad? Ja, jeg siger Rexy. Hvad? Hold op, mand.
Minimaxer, hvorfor skipper du? Fordi... Hvorfor siger det mig? Fordi det er dig! Jeg tror ikke, det er Max. Hvad sker der? Hvad så grøn? Maxa. Jeg går nogen af jer, der er tom post. Hvorfor reporter du? Hvem vil gerne ud? Hvem skal vi så have ud? Altså, hvem tænker vi altså? Men altså, hvis de har fået et tequila, så... Hvis de har fået to mere. Nej, ja. Jo, hvordan, laver man egentlig de her meetings der? Hvor skal man egentlig trykke på for at lave det? Knappen i cafeteria, hvor der er, der bord, du starter ved. Nå, det er der, okay. Ja. Ja, de er to. De skal bare en. Okay. Hvis de dræber en, så er vi jo fire, så er vi to mod to, så skal vi jo stadigvæk have det her vundet ud. Ja, der er protein, så vi under til. Altså, jeg kan godt sige, hvorfor det er, det ikke er mig, hvis det er. Hvorfor er det ikke dig? Fordi jeg har været nede i elektrikul og gør min taske, jeg var over i O2 og så få bladerne ud igennem der. Ud igennem den der, hvad det, vent der har været. Lige nu, eller hvad? Eller sidste gang? Altså, de sidste par runder. Altså, jeg startede med at gå ned og så lave wires. Så du slet ikke været i navigation, for eksempel? Nej, overhovedet ikke. Okay. Hvor var det, hvor mange af døde? Der to, der døde. Du sagde, du fandt den første, den fandt jeg weapons der, men den anden, ja. Hvor var det, vi fandt den? Vi blev enige om, at det nok var navigation. Og Sai og Rexy, hvor var I henne? Jeg var i gang med en taske. Jeg har lige uploadet der. Jeg tænker, jeg tager Minimaxer i hvert fald. Minimaxer? Ja, jeg tager. No way. Ja, jeg tror faktisk ikke. The no, jeg blev stemt. Ej, jeg dør. Jeg nåede ikke engang at stemme. Ikke stemme. Nej, det har vi ikke. Det er lidt sjovere, hvis vi kunne blive 10 stykker i stedet for. Så mange. Og nu kæfer så stor. Jeg står, nej, det var ham der startede med at dø. Ja, vi ikke med, hvorfor vi kun fem herinde? Nej, det er Mini der også. Ja, Mini stemte vi ud. Oh. Jeg siger, jeg har, hvad hedder det, O2 går. René, hvorfor står du ved O2? Ikke lov O2. Hvorfor trykker du ikke koden ind på O2, da jeg kommer hen på siden af dig? Og så jeg skal tage koden ind, og du ikke gør det. Du var der før mig. Jamen, jeg troede, jeg havde klaret den. Så bipper den just det. Jeg havde jo trykket på det der tegn dernede. Det var nok mig, der havde skrevet forkert, så. Nå. Okay. Hvad var koden? 3, 5, et eller andet, 7, 6. Nej, det var min i hvert fald ikke. Det var et eller andet med 3, 5. Men den er jo for forskellig fra person til person. Er det det? Ja. Det mener jeg ikke. Det tror jeg ikke, det er. Er det ikke det? Nej, det tror jeg ikke. Hvad var jeres kode så? Det var 04975. Jamen, er der andre, der har været der? Det var ikke min kode. Hvad var din kode så? Jeg kan ikke huske, men det var i hvert fald ikke 00 eller andet. Men så har vi jo ikke den samme kode. Nå, men altså, Max, hvorfor lavede du den så ikke? Fordi jeg troede, jeg var færdig med den. Jeg havde ikke, det var 3. Der skal stå OK oppe i toppen, hvis det er. Så skal den blinke OK, hvis du trykker på det grønne tegn og skal gå videre. Vi burde vel ikke vote på 4. Næste dræber skal jo dræbe 2, hvis det er. Jeg lavede en setup, hvis du ser min nyeste video, Braxi. Jeg ved det ikke. RIP. Så er der blevet købt merch. Tusind tak for det. Jo, tak for at købe merch. Olivers, er det ikke det, der står? Lad os få det hype i chatten. Altså, det her det er umuligt, når man er alene. De står alle sammen sammen. Jo, Krilse, hvad? Hvordan stopper du igen, Krilse? Hvordan fanden stopper du igen, Krilse? Tak for det, Krilse. Hvordan stopper du igen? How the heck do you sub again, my friend? Nå, Krilse, tak for det, mand. jeg ved med en af dem har streamsnap, men de ved godt, jeg er den. XD, mand. Jeg kan jo ikke gøre noget. Nå, jeg vil lige prøve det der emergency, bare lige for første gang, lige se, hvordan det var. Så fik jeg sgu på det. Nå, ja. Men Maxa, hvorfor gik du ikke med os til at starte? Hvornår? Ja, det er til at starte med. Fordi han er så langsom. Fordi jeg er langsom. Fordi alle dine muskler vejer så meget. Ja, jeg kan ikke finde rundt på det her map her, selvom jeg har spillet det før. Nå. Du ved,
helt nede i højre hjørne af skibet, ikke? Ja. Hvad task er det, du laver dernede? Helt nede i, hvorhen? Hvad hedder det? Communication. Det hedder Shields. I communication. Ja. Rummet ved sådan lidt communication. Shields. Ja, der uploader jeg en ting. I Shields? Ja. Hvad så, Rico? Jeg kan sgu da ikke huske rundt på alle tingene, mand. Giv mig da lige en chance. Hvad jeg lavede i Shields, jeg klarede en opgave. Ja, hvad for en opgave var det? Det kan jeg jo ikke huske, uploade eller et eller andet. Ja, det var også. Nå, hvad lavede I da, eller hvad? Vi lavede den der, hvor man skulle trykke shieldsene væk. Ja, den der med de røde knapper. Nå, ja, den klarede jeg tidligere. Hvad skulle du så i shields? Du har kunnet alt, så har du lige copyet den. Hvad siger du? Så har du gjort den to gange. Nej, jeg har kun gjort den én gang, så. Jamen, hvorfor var du så dernede? Hvad skulle du så? Fordi jeg ikke har nogen op... Hvad siger du? Jeg tænker i hvert fald lige, vi giver ham noget content her, og så bare siger, at han bliver stønt ud, hvis det er. Ja, det er noget content. XD. Fuck, jeg vil have det her, det er content. Hvem voter vi content. På? Det er content. Vi voter Max. Vi voter på Frensen. Skal jeg vote? Vi voter Frensen. Nej, jeg voter. Max, hvad for helvede var det dig? Hvad så? Nej, det var ikke mig. GG! GG! XD, mand. Woo! Jeg kunne ikke holde... Jeg havde lidt på fornemmelse en af... Hvad hedder det? Rixi havde set min stream. Okay, let's go. Ja, tjak. Okay. Bam, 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 bam. Ja. Yeah. Lad os lige vente. Hov, rød! Jeg ser rød. Jeg står og laver ledninger, ja, og så kommer jeg op. Og så er der en to. Hvor blev du fundet? Åh, jeg skal lige se på mappen. Undskyld, det tog så lang tid, at måske endda kom til at tabe ud. Synes, det her... Op i office. Det her map er ordentligt mærkeligt. Ja, minimark. Jeg kommer op. Og så ser jeg... Eller, var det ikke lys, vi skulle til at fixe? Og så Jo, jeg var på vej. Max står på livet, og jeg synes ikke, så andre. Hvor var det, du sagde? Var det i office, du sagde? Ja, office. Jeg stod ikke på livet. Jo, du stod lidt. Jeg stod sammen med... Jeg stod... Jeg kan i hvert fald klirre. Jeg var i gang. Jeg lige løbet med din Max. Jeg var lige nede i cafeteria. Jeg tror, det er Emil, fordi han sagde, at jeg har stået oven på livet. Det havde du også. Men hvis du stod... Jeg stod ikke oven på det. Kriller, du kan da clear mig. Jeg venter på dig. Jeg har også du scanner, du kan godt clear mig. Er der flere der kan clear Emil? Det er bare hvis to kan clear, så jeg har ikke set Emil det her game, så jeg kan ikke. Jeg ventede på Kriller, han var færdig med at spille. Ja, jeg kan tage. Men jeg så faktisk dig Emil løb ordentligt hurtigt ind i mit bag. Så det kunne være self report. Jeg ved det ikke. Ja. Nej, jeg altså hvis Minimax har stået på livet. Ja, så kunne det også være ham. Nej, men hør her, det kunne jo også sagtens være, fordi han ikke har set det, fordi han klarer sin task. Og så bare... jo, Brak. Jeg var i gang med at klare den der task, hvor man skulle sådan... Klik alt muligt. Men jeg siger ikke, at klokken er klar, men jeg synes bare, det var mærkeligt, du stod lige op. Så er det jo nok sket, imens du har stået på livet. Så... Eller så er du nok blevet... Så er livet nok blevet dræbt, imens du har stået på den, eller så er det fordi... Var der light, da du gik hen til den? Var der light stået fra, da du gik hen til den? Ja. Ja, lys det var fra. Men hvorfor gik du så ikke op og fikse et lys? Emil, det er virkelig sus. Der var en pil derhen, hvor jeg skulle, så gik jeg bare derhen. Emil, det er seriously sus, det du siger der. Men der er også... Hvad? Nej, du ved jo, der er light. Nej, Emil, nej, William, undskyld. Ja. Var mig? Jeg tænkte, hvad kriller mig? Hvad siger jeg så også? Jeg lige nu. Fordi, hvis han klarede en task, og ikke kunne se, at det var ham, så kan det jo nærmest kun være dig, fordi du virker så også. Du virker så i stedet. Vendig, jeg skal lige have det på plads.
Jeg spurgte bare Minimaxa, om der ikke var lights, da han gik hen til tasken. Det var der. Ja, men... Ja. Men på en måde bliver det også Emil, men Emil og mig, vi er scannet sammen. Ja, jeg siger ikke, det er Emil. Ah, okay. Hvem var der så, der sagde det? Jeg har sagt, at det ikke var Emil, tror jeg. Se, der er nogen, der har sagt Silverport. Men Det er ikke Silverport. Men jeg synes Minimax er lidt sus, fordi at han står lige op på livet, da jeg kommer op. Men vi skal også bare være sikre på det. Hvem stemmer vi på? Vi vil sige Minimax, men hvis vi stemmer ham ud, ryger vi. Hvad sker der så? Nej, hvis det ikke er Minimax, så har vi tabt. Ja, så er det... Så nu har I tabt. Men altså... Nu har vi... Ja, jeg gætter på... Hvis det ikke er ham, ikke også, så skal de bare lave et kill mere, så... Jeg skriver lige om. Godt lavet, Max. Let's go! Ja, Chuck! Det var min første win som imposter. Let's go! Let's go! Jeg tænkte bare, okay, jeg plejer at lade være med at sige noget, fordi jeg flækker bare ikke normalt. Jeg tænkte også bare midt i gang. Jeg tænkte bare, jeg holder bare min kæft. Så tænkte jeg, hvorfor er det Max ikke siger det? Han har bare sagt support til mig. Jeg tænkte, jeg vil hellere lægge den over på dig. Sige et det var da også, jeg havde, altså, jeg tænkte bare, fuck den her, nogle gange, så den der ven virkede så den her gang ved mig. Jeg har ingen idé om det var dig eller William, ingen idé, altså svæver, ingen idé. Ej, det var lækkert, det var de første vinde der, Max. Ja, let's go, det er mappet, ja, det er derfor. Det er mappet, men det er også teammaten, det er også teammaten, ja. Ja, yeah, true. Det er det. Det er teamplay, mand. Præcis. Nå, gutter. Det var vigtigt lige at slutte af på et win her. Så det er tid til noget Fortnite. Slutte af på et win. Ja, yeah. Let's go, mand. Max gang, Max gang, Max gang, ja. Max gang, Max gang, Max gang, ja. Er vi enige eller hvad? Det er Max gang. Er vi enige eller hvad?